Gemmeleg. Gurli og Gustav leger gemmeleg. Det er Gustavs tur til at gemme sig. Han må skynde sig at finde et gemmested, inden Gurli er færdig med at tælle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gustav har fundet et gemmested. Lige i sidste øjeblik. 10. Er du klar? Nu kommer jeg. Gurli skal finde ud af, hvor Gustav har gemt sig. Fundet! Gurli har fundet Gustav. Gustav, du er alt for nem at finde. Nu er det Gurlis tur til at gemme sig. 3. Jeg hjælper Gustav med at tælle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, Gustav. Nu må du godt kigge. Gustav skal finde ud af, hvor Gurli har gemt sig. Gurli har ikke gemt sig under bordet. Gustav, måske skulle du kigge ovenpå. Gurli er ikke under sengen. Hvad var det for en mærkelig lyd? Gurli er ikke bag ved gardinen. Der var den mærkelige lyd igen. Hvad kan det dog være? Gustav har fundet Gurlis gemmested. Gustav fandt mig. Nu er det fars tur til at gemme sig. Og jeg synes, Gustav skal prøve igen. Men Gustav er ikke så god til at gemme sig. Jeg er sikker på, at det går bedre den her gang. Luk øjnene og tæl til 10. 1, 2, 3, Nej. Gurli kan sagtens finde Gustav der. 5, Gustav, 6, kom herover. 8, 9, 10. Er du klar, Gustav? Nu kommer jeg. Gustav har ikke gemt sig under bordet. Men han plejer da altid at gemme sig under bordet. Måske skulle du kigge ovenpå. Nu ved jeg, hvor han er. Han har gemt sig i legetøjskurven. Gustav er ikke i legetøjskurven. Hvor kan han være? Gurli kan overhovedet ikke finde Gustav. Far, jeg ved ikke, hvor Gustav har gemt sig. Jamen dog. Gad vide, hvor han kan være. Faktisk, så tror jeg, der står noget om Gustav i min avis. Gustav! Fundet! Gustav, det var et godt gemmested. Gustav havde gemt sig bag far Grises avis.